hvad tror I verdens mest besøgte turistmål er? Hvilken land? Det er Spanien. Det var procentet i Spanien. Jeg gætter på Spanien. Du gætter på Spanien? Ja, jeg gætter på Spanien. Og sidst? Hvor er han? Svar. Australien. Nå, Australien. Nå, nej. Det er Frankrig. Frankrig? Hvad er så? De frøder. 75 millioner besøgende mennesker hver dag. Turister. 75 millioner. Og Spanien er nummer 2. 52 millioner. Det kan du selv se. Jeg var lige... Australien er slet ikke med på listen. Så vel, jeg er nummer 2. Det er top 10. USA er det tredje mest. Italien 4. Hvad med Madeira?